I de fleste danske folkeskoler i dag er der et rigtig godt samarbejde mellem lærere og pædagoger. Men der er også de tilfælde, hvor der er fuldstændig mangel på kommunikation. Og dette går kraftigt ud over børnene. Jeg hedder Martin Diegeldauer, og det her, det er Profession X. Episode 1. Kommunikationsbristen. Vi er lige nu på vej ind for at snakke med en elev i 1. klasse, Mette, som netop er blevet offer for lærernes manglende kommunikation med pædagogerne. Hun har valgt at ville være anonym, og derfor har vi sløret hendes ansigt og sløret hendes stemme. Det var en morgen tilbage i august, og der blev min yndlingshund, Sofus, der blev kørt over, inden jeg skulle i skole. Hvad fik det dig til at føle? Jeg blev meget, meget ked af det. Det var min bedste ven. Hvad skete der så, da du kom over i skolen? Jamen, jeg fortalte det til min lærer, og hun trøstede mig rigtig, rigtig meget, og hun var rigtig sød ved mig. Da jeg kom over efter skole over i SFO'en, der siger min pædagog derovre, hun siger, at vi skal snakke om vores dyr. Katrine, hvad fik det dig til at føle over for din pædagog? Jeg blev simpelthen så sur og så ked af det, fordi det kunne bare ikke være bekendt. Nej. Jeg tror, vi stopper den her. Jeg vil sætte mig for at finde den pædagog, som var i SFO'en hos Tove den dag. Hallo? Ja. Martin Diegeldauer fra Profession X. Ja. Tilbage i august var du pædagog for en pige i 1. klasse. En morgen, der hun mistede sin allerbedste ven, sin hund Sofus. Ja. Og så vil du kunne hjælpe med, have hende til at snakke om hendes dyr den samme eftermiddag. Ja, men jeg vidste jo ikke noget om det jo. Vil det siges, at I slet ikke snakker sammen, lærerne og pædagogerne? Ja, vi har ikke nogen kommunikation. Altså, når jeg tager det fra, så er det direkte over i telefonen. Altså, på lærerværelset, der sidder vi også i hver sit sted. Det er ikke noget med kommunikation sammen, hvor vi sidder og snakker om, hvordan dagen er gået. Der er... Ikke engang efter, at I er fri, så kan I stå og snakke lidt sammen? Nej, jeg får jo ikke penge for det. Ja, klokken er jo 5 nu, så jeg skal til at hjemme, altså. Jamen altså, mener du slet ikke, at der er brug for, at I snakker sammen? Altså, børn, de er jo vel store nok til at fortælle, hvad de har oplevet i løbet af dagen, så det skal jeg måske ikke nogen grund til. Tak for det. Det lader altså til, at vi har ret i, at der er et kommunikationsproblem. Jeg har derfor gået undercover inde på det pågældende lærerværelse for at se, hvordan det virkelig går til. Jeg har nu fundet den rette forklædning og er på vej ind på lærerværelset for at gå undercover for at se, hvad der foregår. Det er simpelthen for dårligt med de der lærere der, altså. Jamen, så holder de så lang ferie. Ja, hvad sker der, altså? Ja, de kunne altså godt være lidt mere anerkendende. Ja, de synes selv, de er så meget. De synes selv, de er nogle akademikere. Ej, men det... Altså, de er jo ikke... Altså... De tror, de er mere end os andre. Ja, jeg tænker... Altså, nu er jeg ikke typen, der mobber eller noget, men altså... Giv dem lige en omgang, altså. Okay. Fucking pædagoger! Fucking pædagoger! Ah, du lige her derovre, ikke også? Hallo? Fuck! Hvad sker der for dem, mand? De er vant til at skal rundt og lege med børnene og være sammen med dem og sådan noget. Vi forstår slet ikke, at vi bruger vores frikvarter på at forberede os. Nej.
Jeg skal ind og have 8. C her, men jeg skal ikke forberede mig. Ja, så lige 8. C. Ja. Bare fordi de ikke har nogen egentlig boglig uddannelse. Ja. Nå, det er fandme også ringe. Det er godt, vi ikke har noget med dem at gøre til daglig. Ja, pædagogerne. Ja. Og 8. C for den sags skyld. Jeg tror, Nu stopper I fandme derovre! jeg tror sgu ikke, jeg kan arbejde med dem. Det tror jeg sgu ikke. De har ikke noget ordentligt at byde ind med. Det er godt, de Det eneste, det er rundkredspædagogik, og guitar, det er fandme strikketrøjer og langhåret pis og lort. Det er fandme ikke til at arbejde med. Efter mit besøg inde på lærerværelset, har jeg set, at der virkelig er 2 lejre. Der er pædagoger, og der er lærere. Men jeg synes trods alt, at lærerne også skal have lov til at fortælle deres side af historien. Hvis vi så ganger store V med parentes, kvadratrod. Martin Diegeldauer Goddag, Claus. fra Profession X. Ja. Jeg har været inde på jeres lærerværelse tidligere i dag, Ja. for at se, hvordan... Jeg passer dårligt. Jeg er lige ved at bevise, at efteråret kommer Du skal efter forår. rolig. For at se, hvordan stemningen er mellem lærere og pædagoger. Og den virkede meget fjendtlig. Hvorfor er det, at I ikke vil snakke sammen? Sammen med pædagogerne. Ja. Snak med dem. Ja. Det er dog totalt, komplet umuligt at snakke med pædagoger. Prøv lige, deres uddannelse var 3,5 år. Jeg har trods alt en noget længere uddannelse. En noget længere uddannelse, siger jeg. Et helt halvt år har jeg ekstra til at læse og studere for at blive klog. Det de laver i de 3,5 år, det er, de sidder hovedsageligt ude i en børnehave og snakker med forpulede møgunger. Her, det er læring. Læring, det foregår i klasserummet. Det eneste, de laver, det er at passe børn. Du kan altså ikke bruge... Du står der og siger til mig, at du ikke kan bruge pædagogerne til noget som helst. Ja, altså det vil sige, de er jo meget gode til at tage sig af børnene. Men hvad skal jeg bruge det til? Herinde, der er der kæft, trit og retning, og det er det, jeg kan bruge til noget. Okay. Tak for det. Ja. Læreren har ligesom pædagogen ikke lyst til at snakke om problemet. Jeg har indtil nu snakket med den stakkels lille pige, som har mistet sin hund. Jeg har snakket med en pædagog, som simpelthen ikke vil se, at der er et problem. Og jeg har snakket med en lærer, som nægter at samarbejde sammen med pædagogerne. Jeg har sågar også været undercover på lærerværelset for at se situationen i sin helhed. Men det har ikke hjulpet noget. Jeg har fundet ud af i mit arbejde, at der er trukket en markant streg imellem lærere og mellem pædagoger. Men offeret i hele den her sag, det er jo lille Katrine, som har mistet sin hund Sofus. Jeg har derfor forsøgt at få sat et møde på benene mellem lærere og pædagoger, hvor jeg viser dem klippet med lille Katrine, og forhåbentlig få dem til at indse, at med bare en lille smule kommunikation, kan man komme en rigtig lang vej. Sgu stærke sager. Nu har I set, hvordan det er, lille Katrine hun har det. Har det fået jer til at indse, at I måske skulle tage og snakke lidt med hinanden, og være lidt mere samarbejdsvillige? Jo, den De kan alligevel andet end rundkredspædagogik og guitar. Det er flot, at du tager ind under det. Og måske kan de der også godt snakke med børnene. Vil du sige undskyld til pædagogen? Undskyld, pædagog. Undskyld, lærer. Og så giv hinanden. Pas lige på pipen. Diegeldauer, han har gjort det endnu en gang. Mod nye eventyr.